race, lige face til hver. Tasken er pakket, vodka, knive, økser og motorsav. Husk tæl og flankstik bæltet der, for alle pengene til hver. Phone, klokken er 10, tjek dig selv ind. Nu går det sataneme løs. Den skal have om og nakler og træstup form. Pop det bord, bænke, sæt ned i lejren. Salto lige gennem bålet. Landsikkert i kæmpe møgstøvler med såler og træplader, øjne som til kopper. Klokken er 16, nogle tjekker ud. For meget vodka ses i morgen, jeg er ude. Form, ud og hente brandfælde. De stammer bæres hjem som Arnold fra Kommando. På de bare skuldre sendte bedetoget kører. Pas på holder og køb, der er evtundre bakker, ost og meat til hver. Brød snor som grene, skåret fra gode gamle bedstemors røvbil. Intet flet her, ja, det er romance, teltur, ikke tin og gå tur til hver og så i bil. Kom i på telt, plukker ned, grædelig hesteritter, cykeldater, kæmpe fede kører. Amagerurten har det hele, man skal holde sig til, når bålet kører. 100 kilo brænde i timen, kører satungværket, kan ikke følge med. Maki til falke og økser fra Netto, kører regnskoven i sænk og holder ubudne gæster på armslængde. Kommer de tættere på, lægger postem i seng på dansegulvet, som består af næsselgræs, kolort, kartoffelsalat og pølsepapir. Hvem skider ikke gerne i skoven? Hvorfor skide hjemmefra, når det kan gøres med en promille på max i det fri? Ned med bukserne, ud med den blege røv, hæng i det træ, ren yoga. Læn dig tilbage og giv slip. Pres, pres, mere opform. Ud med det, kig op, nyd udsigten over markerne, kørende fuglene, korne. Nu der plads til mere tyk drengs med lige face up for generatoren op for lydtrykket. Nu ruller det, det er mit max. Phone. I svømmepøl under broen, i charmerne salt fond, går tur på opdagelse. Fuck med det B, ingen billeder her, din idiot. Corona sand, bitches og politi, termokopper med sprutsaftbælver og andre læskende drikke. Phone, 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 survival kan noget. Det er engelsk og betyder druk, overlevelse kan noget. Hold din kæft, Mia og Ivan, skud forhold og pissøvn kan noget en dag. Her svarer til nu i den virkelige verden. Interstellar og boreoler, tidsrejser, tømmermænd, lad mit telt ligge, jeg kaster op, magter intet, kør mig hjem, jeg er ædru klar.